YouTube, og velkommen til. Vi spiller videre med Battlefield. Og det er så C4 i den tank her. Er jo for langsom. Men vi spiller noget Conquest igen. Og vi er i den bane, der hedder Savage. Hvad er det navn? Man kan simpelthen se det hele heroppe. Så det er scoreboard det hele. Og vi er faktisk ikke særlig mange inde. Det er alligevel lidt underligt, fordi vi plejer at være rigtig mange inde. Men det går nok. Kør nu ind i midten. Hvor fanden stod han? Jeg kan ikke se for helvede. Haha, ses noob, mand. Nej, der er tre der. Jeg smider lige en foran her en gang. Jeg er lige sådan rundt og tjekker ud her, om hvor finderne er, fordi jeg ved, der er nogen her i nærheden. Derovre. What the fuck? Jeg tror faktisk, jeg vil tage, hvis vi lige engang kommer ud her engang. Tak. Nå, der er slet ikke nogen, der har B, der er ikke nogen, der prøver at tage B. Det er faktisk ikke så let at styre sådan en her, synes jeg. F op for helvede. Du har A, så må F være helt op i den anden ende. Ja, der. Fuck, det er svært. Ned. Åh, for helvede. Okay, fremad. Hvor er det? Nå, map. Kan vi ikke se? Nå, vi kan slet ikke se. Wow. Og det er faktisk, jeg synes faktisk, det er lettere at styre sådan her med når man skal styre en helikopter, så skal du faktisk let med, når man bruger kun tastaturet. Hvis man ikke bruger musen, så... Jeg bruger lige lidt musen igen, fordi at den... Wow! Mm.
Klarede den det? Ja, den går sgu så. Den klarede det sgu. Ind igen, ind igen. Godt så. Vi er ikke mere at miste noget. Skud her for mig, skud. Kom ned, op for helvede. Op for helvede. Dygtig. Så gik det sgu ikke så meget ud over mig. Hvis vi nu kan tage... Nu er den der. Den er altid så god til. Det har været de sidste par gange, synes jeg da. Det tror jeg også, I har set. Jeg ved faktisk ikke, om de uploader endnu til den tid her. Det er sådan lidt forskelligt, hvilken en jeg uploader af Battlefield 4. Jeg tager bare den, jeg får fat i. Dygtig. Vi er både med at miste A og F. Hvordan kan det lade sig gøre? Wow. De stakker nogle tank herinde. Ej, for helvede. De fik mig sgu alligevel. Ja, så skal du tage ham deroppe bagved. Var det sådan, du tager ham? Hvad fanden er det, jeg har arbejdet med her, da? Jeg har ikke noget, der kan skyde, har vi det? Nej. Der var vi sgu også så gode til sidste gang. Hvis vi kan få deres helikopter nu. Perfekt. Ah, wow. F igen. Det lød vildt det der. Du må slet ikke have nogen, du har, så hvad fanden laver det? Op på taget. Godt, fordi så... Jeg gav mig faktisk den, så de kunne flyve væk. Au. Nej, det er kun én. Last
Godt. Den fik vi. Det er sådan, vi fælder træer her, så det... Fuck, de har to helikopter op. Så har vi lige noget, vi kan køre i herovre. De vil alligevel også være mist E, så... Nej, det var vi sgu ikke engang. Ja, helikopter kan jeg sgu, jeg troede faktisk det var en tank. Det er en slig, oh fuck tank, væk. Så samler vi sgu her igen nu. Fuuuh, syret. For helvede. Vi skal altså hernede under og kigge engang. Perfekt. Lol, har vi også mistet B? Vi tager sådan en lige ildrækken ned. Men vi kører lige op og henter min hvad? Den er jeg skulle fjerne. Og så kører der en tank der nu. Der er en der bagved ham. Fuck, man, jeg kan bare høre en løb rundt. Åh, så vil jeg lige få den her ind. Over. Og vi er promoted. Åh, for helvede. Jeg kan jo ikke løbe for en sniper. Men jeg ved, han ligger der nu. Ej, vi vinder sgu alligevel også nu. Det er jo... pragtfuldt. Når vi vinder, så er det bare pragtfuldt. Men når vi taber, så er det... skidt. Hus. Smut. Jeg har vundet nu. Om de så får de to der, det er... Hov. Oh. Vi vandt. Og det satte mig godt. Og vi ses i næste episode. Vi skal lige se, hvor meget XP jeg får her. Og om vi får noget spændende noget. Vi skal se. Damn.
Level 15. Og vi fik nye kanoner der til. Helikopter. Så alt er lort. Vi fik 6200. Så det er bare rigtig godt. Og vi ses i næste episode. Hej.